Jeg skal ind nu og kigge på nogle store, flotte flasker, som jeg gerne vil have lavet til en selvvandingspotte af glas. Og de skal skæres over på midten, så det er lidt spændt på at se, om det overhovedet kan fungere. Men lad os gå ind og kigge på det, og så må vi se, hvad der sker. Så skal den lige dyppes i lampeolie. Jeg hedder Camilla Kærby. Jeg vil vise dig, hvordan du stjerner din skjulte skat op her på DBA. Hej. Nogle glasflasker? Ja, det jeg har jeg disse to her. Fantastisk. Jeg skal faktisk have lavet dem her til nogle selvvandingspotter, så jeg skal faktisk have skåret dem over. Spændende. Jeg er glad for, at de får en ny liv. Oh, jamen, det gør de på en eller anden måde. Skal jeg ikke lige lave en mobile pay? Fantastisk. Den skal laves til en selvvandingspotte. Til det skal jeg bruge den her glasskærer. Den skal skæres et sted på midten. Så skal den øverste del vendes om, sådan så tuden her den stikker nedad og kan suge vand nede for den nederste del her, hvor der så er vand i. Jeg er lidt spændt på, om glasset er for tykt. Jeg tænker, det er sådan en, den kan gå i alle retninger. Så skal jeg have sat noget tape over og lige nedunder. Inden jeg begynder at skære, så skal den lige dyppes i lampeolie. Nu skal vi have noget kogende vand og så noget koldt vand, så den får sådan en kulde varmechok. Og den her øvelse her gør man bare indtil den flækker. Mit kort er hernede. Der har den kottet herfra og herop. Så skal den bare sælges. Jeg har fundet en ny flaske frem. Den ser lidt anderledes ud i formen. Glasset skulle være lettere at flække, hvis man skærer den på et sted, hvor den buer. Jeg har fundet sådan noget her isoleringstape. Nu prøver vi os lige ad med det. Så er der tape på flasken. Sandhedens team presser min flaske ind mod kniven. Jeg har faktisk fået en flænge hele vejen herned. Den har jeg selvfølgelig ikke lige lyst til at banke ned på der, så jeg tager lige den modsatte side. Det her er ikke sådan helt dårligt. Jeg har besluttet mig for at prøve at få det her lille stykke af. Så limer jeg simpelthen det her sammen. Faktisk ikke helt ringe. Nu har jeg så bare lige nogle små stykker glas, jeg gerne vil lime på. Jeg bruger altid sådan en to-komponent epoxylim, når jeg limer på glas. Og ikke med for meget. Så har vi faktisk et lille stykke mere her. Så er den limet. Jeg tænker i hvert fald, at jeg lige venter en time, før jeg begynder at gøre noget som helst med den her. Nu har jeg fået købt sådan en glassilikonefuge, som jeg har taget ind i min fugepistol her. Få den rundt i kanten, både så det ikke er skarpt, men også så det ikke er glas mod glas. Der skal den ikke glattes ud, og husk at tage noget vand med sæbe i, bare opvaskesæbe. Så er fugen tør, og vi skal have noget jord i den her, men inden da, så vil jeg gerne have sådan en lille sådan tæppe her, ligesom kan sørge for, at jorden ikke falder igennem. Og igennem tæppet og ned i her, der har jeg flettet sådan en tre snore her, som kan lede vandet op, og det er bomuldssnoren. Den kommer så til at ligge her. Det er fint. Jeg har sådan en lille plante her. Ups. Så skal der bare vand i. Nå, så lykkes det. Jeg er faktisk blevet meget glad for resultatet. Jeg synes, den er sød. Det lykkes jo. Det er fedt. Yay! Jeg er tilfreds. Det var det. Nu skal den bare sættes til salg.